Hun er kendt som model og tv-vært, og hun har en blog, hvor hun skriver om sit liv. Her skriver jeg om min hverdag, livsstil, mode. Men hun er også et menneske, der trods alt gerne vil holde noget for sig selv. Der er bare nogle ting, som er så privat, at det kommer ikke andre mennesker ved. I foråret går det op for Mascha Vang, at hun er blevet hacket. Han har kunnet se hver et eneste bogstav, jeg har tastet på mit keyboard. Alle koder til alle mine private ting. Den metode, hackeren har brugt, er det, man kalder den trojanske hest. Effekten er typisk, at der installeres en bagdør på offerets computer, sådan at hackeren lukkes ind bag de virtuelle forsvarsværker. Og så på den måde skaffer sig adgang til 49 forskellige menneskers computer, som man sidder og roder rundt i deres mapper, dokumenter, billeder, videofiler, passwords osv. Det er det, vi kan se, han har interesseret sig for. Hackeren er en københavnsk DJ. Han er tiltalt for at hacke i alt 49 computere, som han har haft adgang til i over et år. En del af dem tilhører kendte danskere. Det er en grov sag, og derfor er det selvfølgelig en alvorlig og spektakulær sag, fordi der er så mange forurettet. Og hvor nemt det kan gøres, vil eksperten her nu vise. Helt kort så vil jeg hacke din computer. Det gør jeg ved at sende dig et link til din e-mailadresse. Og hackerne er blevet meget raffinerede. Når de sender det inficerede link, ser det ud, som om det kommer fra en person, offeret kender. I gamle dage, der kom de her e-mails typisk for nogen, man ikke kendte, og det var meget nemt ud for sproget i e-mailsene at se, at der var noget galt. Det er sådan en inficeret mail, den københavnske DJ sender ud til sine kontakter, blandt andet Mascha Vang. Altså, det er fuldstændig, som at have haft indbrud på min sjæl. Han har jo kunne se ting, som der ikke var andre i verden anden mig, der skulle vide, hvordan jeg tænkte. Ja, vi tror, at det startede som nysgerrighed for at finde ud af, hvor langt han kunne gå med det her. Om han ville noget andet på senere sigt, det ved vi ikke noget om. Og metoden med den trojanske hest er en skræmmende nem måde at skaffe sig adgang på. Jamen, nu har jeg sådan set fuld kontrol over din computer. Jeg kunne for eksempel starte dit webkamera. Jeg kunne optage alt det, du indtaster på keyboardet. Så det her, det kunne ramme hvem som helst? Det kan ske for hvem som helst, hvis man kan lokke nogen til at klikke på et link eller åbne en fil. Tanken om, at hackeren har set hendes mest private billeder, kan Mascha Vang ikke slippe. Du er en offentlig person, som i forvejen lægger mange ting ud. Hvorfor er det her krænkende? Jeg lever jo af at være blogger og en offentlig person, så selvfølgelig er jeg vant til at dele rigtig meget af mit privatliv. Men der er bare forskel på at vise et billede af, at jeg er i Bilka og køber spejepølse, og så på, at der er nogen, der går ind og ser billederne fra min datters fødsel, som jeg ikke har lyst til at dele med nogen.